Billeder siger mere end 1000 ord, og det er lige præcis, hvad der gør sig gældende her på Østergaard. Velkommen til. Ejendommen er en nyopført udgave af Østergaard, der brændte ned. Opført i 2017 og tegnet af C.F. Møllers tegnestue. Og det er altså med fuld fokus på materialer, anvendelighed og så en helt fantastisk udsigt ud over marker og grøn. Ejendommen byder på et stort dejligt stueareal med udsigt og udgang til egen grund. Der er et rigtig fint køkken, en forældreafdeling med eget badeværelse, walk-in. Der er gulvvarme i hele huset. Første salen byder lige nu på 2 store værelser med loft til kip. Der er et rigtig fint view ud over grunden via et levende maleri på første salen. Så er der et stort repos, der lige nu bliver brugt som dagligstue, hobbyrum, men kan altså også bruges til nogle ekstra værelser. Så hvis I vil se den her helt unikke ejendom med en central beliggenhed tæt på Køge, nem adgang til København og med nogle ekstremt flotte løsninger, så kontakt os for en fremvisning eller flere informationer.